Hej. I dag skal vi tale lidt om det, vi kalder sundhedsparadokset. Mange af de virksomheder, vi arbejder med, der har medarbejderstaben den fordeling, at der er en stor del af timelønnede medarbejdere. Og langt hen ad vejen, så følger sundhedstilstanden også uddannelsesniveauet. Så det vil sige, at mange af vores kunder med mange timelønnede har en stor sundhedsmæssig udfordring, kan man sige. Og det der sundhedsparadokset, hvis man kan tale om det sådan, det er, at de er rigtig svære at få med på sundhedsarbejdsmiljøprojekterne. Så vi prøver at tage udgangspunkt i vores erfaring med at arbejde med den type virksomheder, og så prøve at gøre det meget konkret og liste 3 ting, man skal forholde sig til, hvis man vil prøve at have succes med at løse den udfordring. Til at starte med, så vil vi prøve at se på, hvad er det for en målgruppe, vi har med at gøre. Og hvis man tegner en normal fordelingskurve på sundhedstilstanden, så den måske sådan her ud i 1990, hvor du på den ene fløj har de ultra usunde, og på den anden har de ultra sunde, hvorimod du inde på midten har den store midtergruppe med dem, der har et ganske almindeligt og sundt forhold til deres livsstil og helbred. Og det, der imidlertid er sket de sidste par år, det er, at normalfordelingskurven den er vendt lidt på hovedet. Så det vil sige, at vi har langt flere mennesker i yderpolerne. Vi har langt flere, både herover, som er de ultra usunde, dem der har en rigtig dårlige vaner, hvad angår kost og motion, rygning, alkohol. Og vi har samtidig oplever vi en markant stigning i antallet af mennesker og medarbejdere, som tilhører den ultrasunde. Altså alle dem, der skal til at løbe maraton og Ironman osv. Og paradokset er egentlig det samme, som det altid har været. Hvis vi tager og siger, jamen det her det er så 2010. Paradokset i 1990, det var, at dem, der havde ringe livsstilsvaner mål, de sådan noget som kost og motion osv., men de var rigtig svære at få med på sådan nogle projekter. Og det er de stadig. Problemet er bare, at målgruppen den er vokset markant. Og det betyder rigtig meget i forhold til return on investment, altså hvor meget får virksomhederne tilbage i de kroner, som de kaster i sundhedsfremme arbejdsmiljøprojekter. Det er klart, at hvis man gik fra at 10% var svære at ramme, til nu måske 40%, som vender sådan nogle projekter ryggen, jamen så har du dårlig afkast. Og det vil sige, at virksomhederne bør være meget fokuseret på at lave nogle inkluderende projekter. Altså nogle projekter, som inkluderer i højere grad end at ekskludere og dele virksomheden i et A- og et B-hold. Vores erfaringer, de går på at sikre 3 ting for at øge graden af at skabe et inkluderende projekt, og dermed også få den tunge gruppe med. Og den første pointe, det er anonymitet. Den anden, det er tilgængelighed. Og det tredje kan vi kalde vedkommende. De her 3 pointer, hvis I sørger for at drøfte dem og forholde jer til det, når I designer jeres sundhedsfremme arbejdsmiljøprojekt, så vil jeg våge den påstand, at der er en øget risiko eller chance, om man vil, for at det bliver en succes. Hvis vi tager sådan noget som anonymitet, rigtig mange timelønnede medarbejdere måske i virkeligheden i almindelighed, men i høj grad også de lavtuddannede, kan have en høj grad af mistro til de resultater, der kommer ud af projektet. Det kan være, at de skal deltage i et sundhedstjek. De resultater, der kommer ud af projektet, er det nogen, som min nærmeste leder, eller vores HR-chef, eller vores administrerende direktør får adgang til. Så sørg for at komme ud, kig dem i øjnene, fortæl, hvordan data bliver opbevaret fortroligt, og hvordan man sikrer anonymitet. Punkt 2. Tilgængelighed. Sørg for, at det ikke kun er på papiret eller på PowerPoint, når de her tilbud finder sted, men sørg for, at man også har tænkt igennem, om det rent faktisk også for skifteholdsmedarbejderen, eller for dem, som arbejder på treholdsskift, eller dem, som arbejder uden en satellit ude i landet, og ikke kan drage fordel af alle frugterne på hovedkontoret. At der er tilgængelighed. At det er tænkt igennem, at de i praksis også at man kunne forestille sig, at de ville benytte sig af de her tilbud. Og det tredje,
Sørg for, at det er vedkommende. Sørg for, at der er noget til alle. Hvis I prøver at gå i dialog med medarbejderne eller nogle medarbejderrepræsentanter, så prøv at finde ud af, hvad det er, der trigger folk. Så i stedet for kun at finansiere et træningsforløb op til DHL-stafetten, så prøv at se, om der også var grundlag for, at man lavede nogle aktiviteter omkring bare det at gå en tur sammen. Det kunne være, at man trænede op til Ego Walkathon for eksempel. Så på den måde, sørg for, at det er vedkommende, og der er noget for alle. På den måde, der får du også dem med, som traditionelt set kan være svære at få med.